Kan jeg lave fucker? Hvis mor siger, jeg smager. Jeg er bare for sent. Hallo? Hallo? Hvis hun har et bisakke? Jeg var i sandhjul med vores sakke. Så langt vi har for få unge, den der for stuen. Jeg er et spændt i grøn stund eller noget. Så jeg tager lige så hlad, de trænger dig op for mig.